Hej og velkommen til Basse og Øni YouTube-kanalen. Yes. Den her YouTube-kanal går lidt ud på, at vi skal diskutere sådan ældre politikers holdninger til forskellige politiske emner. så vi tager en politiker hver, og så skal vi diskutere fra dens mening. Ja, ud fra deres standpunkt. Og det er ikke noget, vi selv går ind for. Slet ikke. Så skulle vi møde ind i, at vi snakkede om Hitler, for eksempel, eller Kim Jong-un, så er det altså bare fiktivt, at vi har det standpunkt, rent politisk, ikke? Vi lægger egentlig ud med et lidt sårbart emne. Jamen, vi skal lige introducere os selv, jo. Inden vi gør det, så lad os lige... Introducere os selv? Ja. Jamen, i dagens anledning har jeg valgt Nelson Mandela, som er den tidligere sydafrikanske præsident. Ja, og jeg har valgt Pia Kjærsgaard, som er tidligere formand for Dansk Folkeparti og tidligere formand for Folketinget. Yes. Og som sagt, så lægger vi ud med et lidt sårbart emne. Vi skal nemlig snakke om abort og hvor vi står henne i forhold til det. Ja. Og kan du tænke dig at lægge ud, Nelson? For at være helt ærlig, jeg er ikke meget for det. Altså, jeg er kristen igennem mange år. Og abort, det er direkte mord på en baby. Det er et foster, det er en baby, det er et levende sjæl, du har inde i maven på dig. Ja, og altså i Dansk Folkeparti, der gør vi jo meget ud af sådan de danske værdier. Og Log in. Og kristendom. Der tror jeg, at der synes jeg, det er forkert at dræbe et spæd. Fordi man i virkeligheden ødelægger noget, Gud har sat i verden. Og det synes jeg er forkert. Det synes jeg simpelthen... Det er simpelthen så ondt! At dræbe babyer. Så ondt! Nej. Hvad hvis det var en voldtægt? Det er stadig en baby. Så er det Guds. I dræber babyer! Nå, men det er jo godt. Ja. At vi kan. Okay, kort pause. Så er vi tilbage på liven. Nej. Og det næste spørgsmål, vi har tænkt at snakke om, er penge til militær. Ja, og vi kan jo lige få opsummere her. Den forrige... Den forrige kategori er... Vi er ret enige. Og vi skal simpelthen ikke dræbe babyerne. Nej. Godt. Penge til militær. Penge til militær, ja. Det skal jeg starte med at lægge ud. Jeg er jo ret stor tilhænger af, at vi får forsvaret vores nationalånder. I Dansk Folkeparti, så holder vi af at værne om fædrelandet og dens værdier, og derfor synes jeg også, at det er værd at give penge til militæret og i store mængder for at beskytte den arv og kulturarv, som vi har skabt omkring Danmark. Ja, der ved jeg ikke, hvor du står henne, Nelson. Der står jeg, at der skal ikke være for meget. Nej. Fordi at vi burde ikke have brug for militæret, for vi har brug for fred i verden. Ja. Men og vi skal have fred i alle konflikter, og vi skal have løst det hele. Man kan jo ikke bare få fred i konflikter ved at sige, at man vil have fred. Men man får heller ikke fred i konflikter ved at destruere andre lande. Det er ligesom babyerne. Og jeg tror ikke man kan sige i det samfund, i hvert fald lever i nu, at man kan forsvare med fred som sådan. Der kommer jeg ikke. Forstår godt jeg afbryder lige her, for der kommer ikke fred ved at starte flere krige med mere militær og mere frygt. Det er et naivt udsagn. I skræmmer borgerne.
I skræmmer borgerne med de store våben. Det er sådan. Nej! Okay. Men jeg synes, at man løser fred ved at snakke sammen, og ikke ved brug af våben. Ja. Så jeg synes, at det er forkert. Og det synes jeg også, man burde. Men jeg tror ikke på det. Jeg tror ikke på et verdensbillede, hvor det vil... Ja. Og nu er det ikke for at kritisere dig personligt, men måske skulle vi snakke om hvad for en form for den jeg er fra, og hvor det er du fra. Hvad skal det have at gøre med noget? Vi er alle sammen Jeg et mener land. bare, at... Der er flere i mit land, der er flere, der har brug for sikkerhed, der er flere, der har brug Jeg mener for bare, en hvis du ordentlig er leder sydafrikaner til at fyre uden landet. nogen Lad form være for med at røre national... Hvis du er sydafrikaner uden nogen form for nationalånd og nogen nationalfølelse, intet der Ingen værner om nationalånd. nationalfølelsen, så er det da klart, tilbage at man hjem. kan sige, Gå tilbage at man hjem ikke har og brug æd for dit- militær til at forsvare sit land, når man ikke engang har et land. Forstå dog det, menneske! Det er jo ikke Danmark! Ikke et land. Det er jo ikke Danmark! Gå hjem. Vi hopper rundt i jordhuler med intet tøj på! Intet land! Intet land! En land er baseret på traditioner og mad. I har Hvad en for noget tradition. mad? Jeres traditioner er bygget af de hvide. Hvad for noget mad spiser I? Giv mig noget god mad. Vi spiser en fufu og en guttegær. Og I spiser... De spiser steks med persillesauce. Og kartofler. Wow. Hvad Grød med fløde. Skal vi tage... Nu har jeg du aldrig. Skal vi gå videre? Jeg Nu tror, er vi det røget spist. lidt af. Ja. Så starter vi det med indvandring. Jeg vil gerne starte den her. Fordi jeg synes, vi har lidt forskelligt på det. Fordi at de vil gerne ind, og de vil gerne ud. Så, men jeg synes, at de skal lade os, og dem der vil, ligesom vi lukker ind. Og Sydafrika er en af de lande med allerflest forskellige folk. Der er så mange forskellige nationaliteter, som vi lukker ind. Og vi elsker indvandring. Det er god arbejdskraft. Det er billig arbejdskraft. Og det kan I virkelig bruge, ja, fordi at det er med nogle ueffektive tømrer, I har. Nu afbryder jeg. Der tror jeg igen, jeg er nødt til at pille ved dit selvbillede, og måske det er sådan et ideal, du opstiller, for der er ikke noget, der hedder en god indvandrer. En god indvandrer, siger du. Det er der ikke noget, altså... En af mine shababs bor over i Danmark. Ja. Han er advokat. Han arbejder hårdt for sine penge. Ja. Og han tjener masser af penge. Han betaler din løn, Pia. Men hvis vi tager... Han betaler din løn. Hvis vi tager den indvandring, vi har haft til Danmark, især fra Mellemøsten, så er det jo meget tydeligt, at vi har en meget lille procentdel, der får uddannelser, der integrerer sig, der begynder at spise gris. Det handler ikke om mad, det her. Fordi det er vores kulturarv. Grisen er dansk. Sorry, mor. Det der med natterand skal bare lade være med. Hun bliver så sur. Det er lige meget. Ja. Og derfor synes jeg ikke, vi skal... Nej, for rigtigt, i virkeligheden er min mor blevet slagtet i sådan nogle lande, som du er i. Hun blev slagtet på vejen over grænsen. Ja. Men hun var sydafrikaner. Der er altså noget andet over det ariske. Men det er jo et spændende standpunkt, fordi du er jo lidt glasset af halvfulde typer, og jeg tror måske, jeg kigger på det man realistisk siger, vi kan ikke lukke så mange mennesker ind, når de ødelægger landet, når de overfalder vores ældre, når de stjæler, når de kun er i samfundet for at skabe kaos og katastrofe
Og der tror jeg, der taber du mig altså i forhold til dit standpunkt, som så mange andre. Ja. Du ser på det helt forkert. Det er racisme, jeg oplever her. Det er ikke racisme, det er realisme. Det er racisme. Prøv at høre. Jeg har opvokset så meget i det her land. Jeg har startet mit eget advokatfirma. Jeg er en af stifterne af en af de største advokatfirmaer i hele Sydafrika. Jeg tror du ikke, jeg vil gøre det præcis samme i Danmark? Jeg vil gøre det præcis samme i Danmark. Og jeg vil tage 100.000 af millionervis med mig, og de vil gøre det præcis samme. Nu siger du, at mit udsagn er racisme. Hvis de fik dit samme... udsagn er kun muliggjort via kolonisme. Hvis de indvandrere fik de samme muligheder som jeg små hvide danske børn, vil det ikke være noget problem. De vil ikke være forskellige, de vil være ens. Vi alle er ens. Ja. Det er bare jeg, som ikke tillader mulighederne. Nu synes jeg, du gør debatten personlig, når du siger små danske børn. Gennemsnitshøjden for danskere er væsentligt højere end for sydafrikanere, fordi jeg er nogle underernærede små svin. Underernæret, siger du? Ja. Underernæret? Ja. Jeg er jo ikke så god. Har du set, hvor mange i OL? Sporten i Sydafrika er noget af det bedste, vi nogensinde har set i Danmark. Er du klar over, hvor halvdelen af de største og bedste løbere er fra? Er du klar over, hvor alle jeres bedste fodboldspillere er fra? Er du klar over? Er du klar over? Fordi enhver ved, at enhver fodboldspiller med afrikansk oprindelse jo selvfølgelig er blevet stor via vestlige klubber. Han er blevet stor, fordi han fik muligheden, som alle indvandrere burde. Den samme muligheder, som jeg, små, hvide, danske, tykke, buttede børn får. Og nu synes jeg og de igen, udnytter det ikke. De spiser så meget flæskesteg, at de ikke ved, hvad de Du gør konflikten personlig, og jeg synes ikke, at du skal tale om mit folkefærd jeg gør den ikke personlig. Jeg siger, at alle burde være lige. Der burde ikke være noget racisme. Jeg snakker heller ikke om racisme. Jeg snakker slet ikke om racisme. Jeg snakker om, hvordan I kommer til vores land. I må gøre, hvad I har lyst til i jeres land. Men I kommer til vores land, og så skaber I kaos. I skaber kaos, og det er der adskillige dokumenter og undersøgelser, der viser. Det er et faktum. Og derfor mener jeg, at vi skal have et indvandringsstop. Der skal slet ikke komme nogen til vores land. Selvfølgelig udover ukrainere, fordi de og jøder, de er jo en svær situation. Det er en helt anden situation. En svær situation er at gå hele verden igennem og krydse Atlanterhavene i en lille tømmerflåde. 25 mennesker på en lille tømmerflåde. Har du prøvet det? Det har Pia Kjærsgaard ikke. Så Pia skal lade være med det der. Pia skal lade være med at snakke til mig, som om hun har krydset Atlanterhavet på en tømmerflåde og mistet 4 af sine søskende. Jeg er nødt til at minde op, Nielsen, at vi holder debatten på et ordentligt og moralsk korrekt standpunkt. Så når du begynder at tale om mig som person, så skal du forstå, at du faktisk bryder de uskrevne regler inden for debatik. Ja. Nu synes jeg, vi skal bevæge os lidt væk fra selve indvandringen, politikken, og måske snakke mere om penge til det offentlige. Jeg kan godt lægge ud, og jeg er helt klar over, hvordan jeg synes, pengene skal disponeres ud til det offentlige. Jeg synes helt klart, at vi skal give flere penge til ældresektoren. Vi har et væld af ældre, der... Det var en gammel kælling, mand. Du gør den igen personligt ned sådan. Du er også oppe i alderen. Ja, godt. Vi har så mange ældre, der lider. Så mange ældre, der simpelthen skider i buksen. I diverse plejehjem. Og hvad gør vi? Vi gør ikke noget. Og det giver ret i. De gamle som dig. Ja. De burde ikke skulle tørre sig selv. De burde ikke. Der burde være mennesker og muligheden for, at de altid tid får tørret deres røv. For de har arbejdet og været god arbejdskraft i så mange år. Sorte eller hvide. Eller alle de andre farver. Nielsen. Der er nogen, der skal tørre deres røv. Sorte eller hvide. Jeg synes, du gør det til en racekonflikt, frem for at holde os nede på det standpunkt, der hedder... Det gør jeg ikke. Peace. Hvis vi snakker om ældresektoren, og du gør det til en racekonflikt igen.
Vi snakker om ældre, der er udfordret. Jeg synes helt klart, at man burde give flere penge til ældresektoren i det offentlige. Og så synes jeg, man burde give flere penge til dansk svineproduktion. Fordi at det er at værne om de national indvandrere, der ikke får de samme muligheder? Hvis I brugte halvt så mange penge på svine, vi skal jo slet ikke have indvandrere. indvandrere. Så frem der skulle komme indvandrere til Danmark, så skulle de jo selvfølgelig tilpasse uden indvandrere landets vil de være sådan værdier. nogle ukulturerede lorte. Hvor vil de få en god kebab? Hvad vil de spise til aftensmad? Jeres klamme mad med salt og peber. Der er ikke noget smag. Jeg vil hellere sidde og æde de gamle menneskers lorte. Det er jo relativt Jeg vil, det, du siger jeg vil nu, slikke Nielsen. deres røvhul hellere, end jeg vil spise en gang stegt flæsk. Nielsen, jeg stopper dig igen, for det er simpelthen ikke rigtigt. Vi er så mange danskere i Danmark, der godt kan lide vores velsmagende mad, og er rigtig, rigtig glade for, at vi ikke får jeres klamme lortekøderier, og jeg ved ikke hvad. Men jeg synes heller ikke, vi skal gøre meget mere ud af den. Ja, hvis man ikke kan lide lugten i bageriet, så gå. Godt. Men nu når vi bevæger os over i det her det med det offentlige, og hvordan pengene skal disponeres, så kunne vi måske også snakke om skatten. Jeg synes personligt, at vi burde sænke skatten, for at give de rige flere penge, og give de fattige motivation Og selvfølgelig synes du det, for du har ikke lyst til at støtte nogle af de indvandrere, der har brug for jeres hjælp. Du har kun lyst til at give Nielsen, penge til de masse rige, jeg har ikke lyst til som får deres 2 børn, som går på privatskole og får en rigtig fin uddannelse. Og så har du lige 0,1% kommer til at hjælpe. Men støtter du indvandrerne, så giver du så mange flere muligheder for at være store og kunne hjælpe dig og give en god arbejdskraft. Så hvorfor gør du ikke det, er det store spørgsmål. Det er fordi, du kun tænker på pengene. Først pengene. og fremmest, så når du siger støtter indvandrere, så tænker jeg, at du henviser til noget med integrering og bruge flere penge på sådanne ting. Jeg holder fast i mit standpunkt om, at jeg synes ikke, der skal være indvandrere i landet. Og den årsag, så synes jeg heller ikke, der skal bruge penge på integrering, fordi det er der slet ikke brug for, når de ikke er. Og det er sådan, jeg ser det igen, du bevæger dig over i en racekonflikt, hvor jeg hellere vil holde mig på sådan et lavpunkt, hvor vi snakker om den danske skattefordeling. Og der mener jeg, at vi skal sænke skatten, og vi skal fjerne topskatten for ja. Det synes jeg, ja. Jeg giver dig ikke helt ret i det, men det er ikke... Men det er ikke helt galt, hvad du siger. Nej. Godt. Men hvad I simpelthen skal stoppe med at give ud af de der klamme julepenge til de der børn. Folk, som ikke har penge nok til deres fucking julemad. Fordi hold kæft, hvor det alligevel ulækkert, så er flæskesteg og alt. Kan I kraftedeme give dem noget? Det er at værne om de nationale værdier. Det er at værne om de nationale værdier, og det må du forstå, Nielsen. Du må forstå, at du ikke kan komme og så fortælle mig, hvordan dine afrikanske værdier skal puttes ind i mit hvide. Der er så mange flere traditioner! Der er ikke flere traditioner. Dit land er bygget op på tradition. Dit land er bygget op på at dræbe svensker og være klamme mod kvinder. Hollænderne og englænderne, de havde noget at gøre med din kulturelle forståelse. Lad os nu forsvare dem, frem for at fortælle om dine... Nej, hvor er det godt, hvor de kommer vandret ind i vores land og skød alle de indbyggende og byggede deres egne kolonier og brugte som slaver. Du har ret, det er en god idé. Det har du helt forkert i. Men jeg synes, vi skal ende den her. Ja. Så er det nok, mor. Tak for debatten. Tak for det. Ja, og I skal jo selvfølgelig vide, at intet af det her, Niks. det er... Det er forkert. Eller, ja. Vi mener ikke det her. Nej. Og, Hey, peace out. Og like og subscribe, og husk os, når vi bliver store. Vi skal nok.